DR's arkiver er fyldt med historier og minder fra danskernes december. Hver dag op til jul støver vi et af klippene af og lægger det i båndmaskinen. Velkommen til dagens juleklip fra TV-avisens arkiv. Julen er mave-tarmsystemets tid, sagde en af mine gæster her i stolen tidligere på måneden. Vi spiser simpelthen julen væk. Først til julefrokoster, så juleaften og til alle de andre julearrangementer, der er ved at sprænge både Mejland-kalenderen og bukselændingen. Når danskerne fortæller hinanden om den sidste gang, de var i selskab med andre mennesker, ja, så taler de ikke om alle de interessante synspunkter, der blev diskuteret. De snakker om, hvad de fik at spise, og i hvilken rækkefølge. Danskerne har traditionelt stor respekt for madvarer af enhver art. Eller har de? Danskerne spiser meget, og nogen mener for meget. Ernæringseksperten Lars Okholm mener for eksempel, at vi spiser forkert. Danskerne spiser stort set forkert, for de lever af fedt, sukker og sprit. Fedt, sukker og sprit. Men det hedder jo noget andet ude på diskene. Det hedder pølse. Eller det hedder salater. Eller det hedder oksehaler. Omsætningen af madvarer og drikkelse stiger med en tredjedel hvert år i december. Danskerne køber i år for 8 milliarder kroner i julemåneden alene mad og drikke. Og i den henseende er familien Nielsen på Østerbro en typisk dansk decemberfamilie. Vi bruger i hvert fald 5.000 på udelukkende på mad og drikkevarer. Normalt plejer vi at holde jul for hele familien, hvor vi så får skinke og risalamande. Og så er vi normalt ude først og inden juledag. Og vi bruger i hvert fald 5.000 på det her i julemåneden udelukkende til mad og drikke. Den tendens, vi kan se inden for brusen, det er, at man køber flere kalkuner, det vil sige en magerspise, og meget mere groft brød. Så der er en tendens til at spise magert og groft, men der går nok 20 år endnu, før vi kommer ind på det franske køkken. I december måned, der er det kvalitetsvarer, og hvis det er pålægsvarer, vi snakker om, så er det stykpålæg, og det er virkelig kvalitetspålæg, at der købes. Hvor mange større måltider skal du igennem i løbet af sådan en december som denne her? Det kan godt løbe op i en 15, 16, 20 stykker. Det kan det? Og, ja, det kan det godt. Hvem er dig, Annie? Det er cirka halvdelen for mit vedkommende. Altså en 8-10? Ja, det vil jeg tro, det løber op i. Festlige? Ja, festivitas. Ja. Og så skal vi se, hvem der gemmer sig under nissehulen i dag. Hej, Mette Hej. Frisk. Goddag. Der er varmt dernede under hulen. Altså, jeg synes, det er sjovt at se, at det, der blev spist for, ja, nu ved jeg ikke, hvor mange år siden, 84 var det vist fra, det minder på mange måder om det, vi spiser i dag. At der er for meget fedt, der er for meget salt, der er for meget sukker. Det er fuldstændig samme problemer, vi kæmper med i dag. Det er jo familiens fest, og det er, ja. Vi har gjort det til, det er jo ikke sådan en religiøs tradition. Tror jeg, alle kan blive enige om, det er i hvert fald de færreste, der fejrer det sådan. Det er mere noget med fest i familiens skød, og det er blevet sådan en ædefest også, ikke? Mm. Altså, det er en undskyldning for sødsager. Jo, vi skal da også have peber noget, det er klart. Det bliver en undskyldning for at spise sødsager. Hvad gør du selv til jul? Altså, selve julemiddagen, jeg har aldrig været sådan helt pjattet med det. Jeg synes, det er dejligt, men det er mere et spørgsmål om, at det er en tradition, som jeg... Ja. Altså, at jeg forbinder den der andesteg med jul. Så det er ikke sådan andestegen som sådan, jeg craver. Det er mere den der hyggestemning omkring det. Jeg vil sige, kålen faktisk har jeg altid været gladere for end selve anden. Mm. Min mors gammeldags hvidkål. Den er okay. God. Ja. Det er med fløde og muskat. Jeg tror, at man spiser rødkål. Det gør vi også. Det gør I både hvidkål og rødkål? Både rødkål og hvidkål, ja. Og det er faktisk det bedste ved julemiddagen, synes jeg. Okay. Mm. Men er det ikke også det der problemet, at vi måske vil have det hele? Vi kan ikke nøjes med bare pebernødder. Vi skal også have brunkager og jødekager og kleiner. Og så skal vi også have flæskesteg og medisterpøber. Jeg vil ikke være med på den der med, sådan, at nu skal vi sidde med sådan en stor kølle og slå Nej. Folk oven i hovedet for, at de har lyst til at spise kager. Altså, Nej. Giv den gas, men bare du sørger for at tage det helt lidt mere seriøst i januar. Ikke? Mm. For der skal ligesom samles op på et tidspunkt jo, hvis man giver den gas. Men det er også fint nok. Bare man selv er styr på det. Og du selv træffer et valg om det. Det var dagens arkivklip og dagens hemmelige gæst fra alle os til alle jer. Vi er tilbage igen i morgen på samme kanaler med et nyt klip fra TV-avisens arkiver. Og Mette Frisk, mange tak fordi du kom forbi. Og rigtig god jul. Ja, lige måde. Og hej derude.